Nu har du en enestående chance for at spille over for Carl Mørk. Hvordan vil en scene udspille sig med dig på sættet? Hej Carl. Med energi. Man bare kan mærke, at man bliver varm. Lav dit eget videoklip og få chancen for at komme med i den næste film om afdeling Q. Hvad? Jeg har taget kædoblaster med, så tak. Kæft, du er en klam støde. Hold det her, mand. Se hvordan på blogboster.dk/q.